velkommen til Nordic Basketball Panels part 9. I dag der skal vi øve os på at lave et speedstop med et retrieve. Okay. Det vil sige, at vi kommer ned her, vi har bolden i højre hånd. Vi kommer ned i et drop, som vi har øvet før. 1-2, speedstop bag om ryggen. Så åbner vi vores krop, så det er inside foot, der går tilbage. Retriever vi. Laver et hip swivel, det vil sige, at vi kommer lige tilbage sådan her. Så laver vi bare hoften, så vi peger den vej. Vi flytter fødderne, så de kommer modsat fodstilling. 1-2, speedstop, tilbage, og det samme gentagne gang. Det er vigtigt, når vi kommer i den her position, hvor vi skal gå tilbage, vi flytter den indvendige fod, at vores dribling tilbage ikke er på midten af kroppen, men den kommer herud, så vi kan beskytte bolden. Okay, så nu prøver jeg lige at vise det. Bum, 1-2, tilbage. 1-2. Okay, som I kan lægge mærke til, så kommer jeg ned her i droppet. Bum. 1-2. Og hvis I lægger mærke til, så var bolden nemlig på siden, så jeg kunne beskytte bolden fra, at vores folk kunne fortælle reacher. Og når jeg kom her tilbage, så havde jeg bolden i mit pocket, ja. Og fik bolden til at svæve, samtidig med at lave omhold til fodstilling. Og gå ind. 1-2. Og stop. Okay, gør det med mig. Gør det i 30 sekunder. Gør det så godt. Næste øvelse i vores 1-2 speedstop, det er hvor vi nede benene, laver vi en lang crossover, hvor vi løfter, laver et modsat split mellem benene, 1-2 speedstop, tilbage mellem benene, vi åbner indersiden ind, og vi retriever, så resetter vi, okay? Hvis jeg lige gør det lidt hurtigere, eller lidt langsommere, tager den højre, slow cross, løft, mellem benene, 1-2, igen mellem benene, indersiden, okay, lidt hurtigere. Okay, selvfølgelig skal vi også gøre det mod modsatte hånd. Den her, venstre hånd. Okay, jeg laver nogle fejl engang imellem. Det betyder, at man presser sig selv. Næste skridt i 1-2 speedstop, det er, hvor vi laver en langsom crossover. Når vi laver vores drop, så laver vi det bag om ryggen. Så laver vi 1-2, bag om ryggen, tilbage. Slow cross, boom, 1-2, bag om ryggen, tilbage. Så hver anden gang, så laver vi det. Slow cross, bag om ryggen, 1-2, mellem benene, tilbage. Slow cross, bag om ryggen, 1-2, mellem benene. Så er det bag om ryggen nu. Mellem benene.